Det, der skal til for, at samarbejdet bliver mere end bare gode intentioner, det er, at der er nogen, som tager opgaven alvorligt og tør gå ind i det rum, hvor det faktisk er en lille smule svært nogle gange. Og i virkeligheden også at gøre noget, der er lidt anderledes end det, man plejer at gøre, men bygger oven på det, man plejer at gøre. Nogle af de kompetencer, der er de vigtige for en god samarbejdsudvikler, det er, hvis jeg skal nævne dem sådan prioriteret, det vil være det er menneskelig forståelse. Altså det, der hedder emotionel intelligens, forståelsen for relationer, hvad er det, der foregår både i den anden og hos mig selv. 2, så er det evnen til at stille spørgsmål, respektfulde spørgsmål, så man faktisk kan prøve at være nysgerrig på, hvad er det, der er i spil her. Og 3, så er det også at ture være i det svære. Det, som jeg vælger og ofte har glæde af at bruge som mit yndlingsværktøj, det er i virkeligheden at skabe et rum, hvor vi ved hjælp af både ord, men også nogle forskellige lege kan opdage, at det er ikke helt så nemt at gøre i praksis. Der, hvor vi bliver optaget af at løse opgaven, kan vi glemme det gode samarbejde. For eksempel kan jeg finde på at lave sådan nogle teambuilding-aktiviteter eller noget, hvor vi får øje på, hold da ferie, der glemte vi lige samarbejdet i den der efterreflektion.